billeder eller nogle videoer. Ja. Dem glæder vi os rigtig meget til at se. Vi tager alle sammen noget vand i munden nu, eller hvis man er meget træt, ligesom Jacob, og ikke har sovet i nat, så tager man noget energidrik ind i munden. Og så ser vi, hvem der ikke kan holde masken først og spytter det her vand ud. Og hvis vi spytter vand ud på din video, så har du vundet. En barberdreng. Hov. Ja, der kommer besked her. Er I klar? Vi skal have noget i munden. Yes. Men ja. Jamen, der er jo kun det der energidrik. Der er noget vand derovre, der er glas vand derovre. Så står på ikke jorden. Thomas kan ikke lige at få kalorier i munden. Hvad? Der er rom bagved. Ja. Jeg helst vand, men der er ikke noget vand i nærheden. Det er bare federe med vand. Så der er sådan en masse drikkevarer derovre. Super, super gerne vand. Der er rigtig mange drikkevarer. Vi står og kigger. Må jeg åbne den nummer 1, der står derovre? Oh, der er mange gode ting derovre. Det må du da. Vi skal jo have senere jo. Altså, det er jo fredag aften, ikke? Jo, altså jeg drikker det. Altså, nu hænger jeg jo en gang imellem ud med gulddreng. Det gør du vel. Der drikker man jo panje til morgenmad. Det er klart. Du må ikke snyde kig for fanden. Du må sgu da ikke snyde kig. Jamen, jeg bliver nødt til at finde videoen frem. Du er nødt til at finde nogle flere ting frem. Ja, det er rigtigt. Der skal mange, du må ikke rigtig kigge, Jacob. Nej, jeg kigger ikke rigtig. 5-6 stykker frem. Ja. Vi skal også lige huske, at vi har haft en konkurrence. Jeg skal jo huske, at vi er Jakob, vi skal huske konkurrencen med bilen. Den slutter kl. 17, og vi skal have sat gang i en ny. Jo. Vi har ikke glemt den. Nej. Det vil sige, at hvis du sidder og ser med lige nu, så kunne du lige nå at dele den her livestream, fordi så kunne du vinde en fjernsynet bil, der står deroppe bagved. Det er rigtigt, det kan man stadigvæk nå at være med i konkurrencen om den her. Vi venter bare lige på noget vand, og så åbner vi i gang. Åbn lige fem stykker. Fem random. I må selvfølgelig. Hvor lang har I sendt? Hvor lang tid har I sendt, står der? Står der oppe i toppen? Siden kl. 10. Siden kl. 10 i formiddags, og vi sender til kl. 10 igen. Kl. 10. Vi har ikke været her siden kl. 10, vel, Chris? Nej. De er jo teenager, og de skal sove længe. Jo, vi har det. Sover længe. Vi har ikke været her siden kl. 10. Nej, vi har måske kl. 12. Ja. 12. Ja. Der kommer heldigvis rigtig mange gode forslag her ind til noget, vi kan sætte på. Der er en person ude og hente noget og drikke, fordi Thomas ikke tør at få kalorier. Jeg gider ikke drikke det der energidrik-lort. Hvorfor er det, at vi ikke kan vi lige rykke en halv skridt? Vi gider ikke sulte på det. Problemet er, at jeg står med en computer, som vi så ikke kan... Ja, det kan du da godt. Så nogen har jeg ikke. Jeg stiller mig lidt bagud. Nej, det er bare Jacob. Du kan godt gøre det. Jo, du har alle Nielses praktusser. Hej. Dem gider jeg ikke have. Okay. Nej, det kan jeg udmærket godt forstå. Jeg gider bare ikke have det opkast, der kommer og lakrids senere. Ja, det værste var, at det smagte godt, og så spiser man bare 20 af dem. Så er det bare, jeg tror ikke, jeg har ikke lyst til den julekalender nu, for jeg har spist så meget. Ja. Ej, tak for det. Sådan. Er der Poly Nice. Godt. Er det dansk vand? Det er dansk vand. Ja, altså med citrus. Er det okay? Ja, jeg kan ikke lide det, men jeg har den der. Du tager den der. Okay, godt nok. Okay. Okay, så det vi gør, fylder munden, som man siger. Ja, tak. Og så så ser vi videoer og sender ind af jer. Og hvad er catchen der for seerne? Den altså, som først spiller vandet ud. Har vundet. Ja, når vi får et privat Snapchat fra. Nej, vinder den her. Nej, de vinder den der. I må også gerne få en privat snap. Okay, er I klar? Ja. Ej, jeg var bare er klar. Så er det vundet. Jeg synes også, dem der, de var sådan lidt onde, ikke? Okay. Okay. De var sådan lidt onde-agtige. Okay. Oh,
Mere vand. Wow, du er lang. I virkelig, men altså, det er også svært, ikke? Fordi man prøver også at holde igen. Okay. Det er spejling. Det er fuldstændig latterligt. Det er det, der trigger dig. Det er simpelthen spejling, som står og blafrer. Der er vand over det hele, også det uden at tablet her. Prøv lige at høre. Det er det eneste kældyr, jeg nogensinde har lyst til at få, det der spejling. Ja. Der kan, jeg kan lige sige, der er simpelthen kommet så mange kommentarer ind, at, at den, jeg fandt med spejlæge, er simpelthen nødt til lige at skrive igen. Og vi kan selvfølgelig nok finde tilbage til den kommentar, og det går Jakob også lige i kamp med. Næste. Tryk på træen. Træen. Og så op. Men jeg tror, det var den. Ja, jeg tror også, det vi var finder den. Den. Vi finder den. Vi finder frem til dig og beklager. Du skal skrive en besked ind, men vi skal selvfølgelig lige finde frem til, hvem det er, og håber selvfølgelig, at I alle sammen vil være søde ved vinderen, og ikke tage æren for at lave verdens sjoveste spejlæg. Det var mega sjovt. Det var god. Kan man da så helt følelsesløs i munden nu, at stå med? Ja, det er med sådan noget. Og sådan lidt citrusbrus. Der er den. Vi lige se igen. Det var den der udløste grinet, simpelthen. Ja, det var den nemlig. Nu deler jeg bare lige den her, fordi... Nå. Elsker, du er sassy as fuck. Jeg ved ikke engang, hvad sassy betyder. Nej, men man tænker, at det er frækt, eller sådan lidt sexet. Det lyder som sexet. Nej, det er sådan sassy. Sassy, hvad betyder det? Så betyder man sådan lidt... Du er spasser. Ej, det gør jeg ikke. Faktisk, du er retarderet. Det betyder, at man er sådan... Tak. Man er sådan... Man slæger... Ja, man slæger sådan, lidt. Så okay. Hov. Sassy. Christine, vi ved godt, du er smadret forelsket. Den fjernstyrede bil, ja. Der kan jeg lige så godt skuffe dig. Du er smadret forelsket i Rasmus Brohave. Det var ham, der ikke havde lyst. Det skal læses op sådan her. Okay. Selvom Christine ikke... Det er Emil af Bredvig, der skriver den rigtige tone, det er rigtigt. Nej. Christine, vi ved godt, at du er smaskforelsket Rasmus Brohave. Og det var bare ham, der ikke havde lyst. Hashtag spyt det vand ud. Hashtag eventuelt navn på lejen. Hashtag hvis den ikke bliver lavet senere. Jeg forstod det aldrig. Det forstod jeg ikke, men... Emil, du, jeg tror, du er galt på det. Ja, held og lykke med det. Jeg tror ikke, du taler sådan. Det tror jeg heller ikke. Det tror jeg. Det tror jeg faktisk. Jo, det tror jeg. Så er der et spørgsmål her fra Mille Laksen. Når du sender live på YouTube i december, kan du så ikke lave et haul med det, du købte i... Et hvad? Japan? Et hvad? Et haul. Et haul. Et haul. Tak. Haul? Hvad betyder det? Haul? Ligesom hvad betyder det? Et haul. Hvad er et haul? Ja, det er det. Men har du set haul? Skal du starte på YouTube uden at vide, hvad et haul er? Ja, men jeg skal ikke lave det. Alle andre laver på YouTube. Nej, du skal lave noget nyt. Hvad betyder det der? Hvad betyder et haul? Et haul, det er en video omkring, hvis du har været ude, hvis du har været på ferie i Berlin, så laver du et Berlin-haul, og så viser du de ting, du har købt. Nå, okay, købt. Wow. Hvis du ikke har det, Rasmus. Nej, oh my god. Men er det også fordi, du bliver overrasket over, du tænker, er det virkelig det, der sker på YouTube? Er det rigtigt? Nej, det er jeg er ikke overrasket over det. Jeg ved, det sker, jeg synes, det er fedt, og det sker, der er rigtig mange, der er gode til det. Jeg tænker bare... Prøv at tænke, Rasmus, jeg tænker bare, det. Jeg tænker bare, mærkeligt. Jeg kan bare ikke finde ud af sådan noget. Men jeg det kan være, godt, tror godt, det kan være, vi laver det på live lige en dag, så kan det være, jeg kan vise det. Okay, vent lidt. Vent. Hold det der. Jeg gør det. Jeg viser noget, jeg har købt. Han viser noget. Spændende. Meget spændende. Og det er jo også noget, man bruger sin tid på YouTube. Kommentarer på igen. Det er altså, så ser man, hvad har jeg lige købt? Okay, den er faktisk meget sjov. Har du købt den der? Ja. Kan vi lige få den med uden? Ej, sådan, det går sagtens. Se, jeg har købt den her i Japan. Okay. Så nu har han allerede lavet den. Bum. Prøv at sætte den ind i, hvor siten er. Lennart, så Lars, han spørger her, hvordan man kan sende live på Facebook fra en computer. Det burde man ikke kunne. Og jo. Det burde man godt kunne. Der har Facebook simpelthen lavet sådan, at det kan man. Jeg sender jo live fra min opvaskemaskine normalt. Jamen, den er også wifi. Men hey, hallo, den bil derovre. Den bil, ja. Der var Christian. Den er ved at rulle ned. Der, Christian Utrup. Tak, Christian, for spejlæg-videoen. Vi skal finde ud af alle, der har delt, ikke også? Kan vi få en af jer bagved til ligesom at... Christine i en flot trøje. Ja. Ja. Den har hun fået af mig. Oh. Nå, jeg undskyld, hun mente det. Nej, det var skæs. Der driller jeg jo. Fint, vi skal finde en vinder. Vi skal finde en vinder. Hey, hvad er det jer, der har delt? Jakob, kan du se det derfra, eller skal vi have måske Jonas til det derovre? Hvad for noget? Alle, der har delt, lige træk lod om den her bil her. Åh ja, det er Jakob derovre. Jeg ved ikke, hvor Jakob, det er dig. Alle, der har delt. Alle, der har delt, du skal trække lod. Kom herover igen og træk lod, ligesom du gør sidst. Alle, der har delt vores Facebook, de kan vinde en. Grunden til, at vi skal sige det mange gange, det er, at Jakob, han er fra en lille by i Rusland. Som faktisk tilfældigvis hed Cool Shoppy. Nej, han er for lille. Så vidt jeg har forstået, han fra en lille by i Rusland, der hed Tjekkiet. Han var fra en lille by, der hed Cool Shoppy. Spørg ham, når han kommer herovre. Ved tilfælde... En lille by i Rusland, der hedder Tjekkiet.